Jeg sætter virkelig stor pris på at par i terapi. Det er en rigtig dejlig dynamik, der opstår, når man sidder 3 mennesker sammen og taler. Og jeg har erfaret, at rigtig mange par finder det utrolig givende at komme ind i et neutralt rum med en tredje person. Der kan være ting i ens parforhold, som kan være svære at tale om, når man er alene. Men rigtig mange har oplevelsen af, at det bliver forbavsende meget nemmere at tale om svære ting, når man sidder sammen i mit terapilokale. Derfor har jeg også rigtig gode erfaringer med, at par i løbet af ganske få samtaler egentlig synes, at de har fået meget at arbejde videre med, og derfor siger jeg nu, at de er klar til en pause med samtalerne med mig, fordi at de har nogle redskaber, som de bruger i deres kommunikation. Så book en tid, hvis I har lyst til at tune et, måske endda i forvejen godt parforhold, for jeg tænker, at det er også en vigtig ting, at man skal ikke vente til man står med uoverskuelige problemer i ens relation. Det er meget bedre at tage fat i det i tiden.